Den enkle, ensrettede vej fra forsker over journalist til borgerne er blevet erstattet af rigtig mange forskellige aktører, der alle kommunikerer med hinanden på et hav af forskellige platforme. Man kan sige, at journalisten ikke længere er omdrejningspunkt eller gatekeeper for formidlingen, og forskeren, altså dig, har ikke længere patent på viden. Tænketanke, bloggere, NGO'er og kommentatorer og helt almindelige mennesker byder også ind med hver deres bud på, hvordan verden hænger sammen. Det er på mange måder både forvirrende og frustrerende at navigere i som forsker, når man gerne vil dele sin viden. Omvendt er det jo også positivt, at det store udbud, der også tæller bøger og foredrag, gymnasiebesøg, talks på vidensfestivaler, netop åbner for en masse muligheder, der ikke fandtes før i tiden. Så jeg vil våge at påstå, at alle forskere, også dig, i dag kan finde et medie, et platform og en publikum, som passer til dig. Så prøv at spørge dig selv, hvor finder jeg det rigtige publikum i forhold til lige præcis det, jeg gerne vil opnå? Et andet spørgsmål, der hurtigt melder sig, er, gider folk overhovedet at høre på mig? Og her er det helt korte svar, ja. Vi stoler på det, som forskerne siger. Så folk vil gerne lytte, hvis du altså kan fortælle en historie, der giver mening for dem. Det er det, vi arbejder med på Formidlingsakademiet hos Videnskabernes Selskab. Her får du som forsker undervisning i at formidle din viden i forskellige formater. Og så øver vi os rigtig meget. Vi producerer en masse indhold, artikler, videoer, podcast. Vi arbejder også rigtig meget med, hvordan man skaber en god dialog om forskning. God kommunikation handler ikke om at sige noget hele tiden. Det handler i lige så høj grad om at tie stille og lytte. Hvad tænker mit publikum om mit emne? Hvad interesserer dem? Hvad ved de om det i forvejen? Det skaber et godt grundlag for en åben dialog, hvor begge parter lytter til hinanden. Ja, dialog er faktisk helt afgørende for, at dit publikum tager dig og din viden alvorligt. Derfor er det ikke bare nok at hælde mere information i hovedet på folk. Du skal starte en samtale med udgangspunkt i din modtagers verden. Din rolle som forsker bliver så at guide folk vej gennem videnskaben, uden at fare vild. Man kan vel sige, at du som forsker starter i medvind. De fleste stoler på dig. Men hvis du vil række langt ud og rykke ved folks viden og handlinger, så er lidt vind i ryggen ikke nok. Så må du stille dig ved siden af dit publikum og se på verden med deres øjne. Spørg dem, hvad de tænker. Og spørg dig selv, hvad kan jeg gøre for mit publikum i dag?